Vi kommer på vegne af Hugo Awards. I kan godt huske Hugo Awards, kan I ikke? Du må være klar. Du kan godt huske Hugo Awards. Jo. Forstyrrer vi? Det er vi vel nok kede af. Hvad er det, du spiser? Smørbrød. Smørbrød? Det ser vel nok lækkert ud. Men med den mængde beskedne pålæg, du der har på, kan jeg vel regne mig frem til, at det er fra kantinen på Kur? Men hvordan har I fået det herhen? Take away. Okay. Det vidste jeg ikke engang, man kunne. Men nu har jeg desværre heller ikke selv timer om torsdagen, så det er faktisk lang tid siden, jeg har nydt godt af universitetets lækre råvarer. Vil du have noget imod, at jeg lige smagte på maden? Nej, selvfølgelig. Det er et dejligt stykke dyrlægens natmad. Men en lille smule tørt. Vil du have noget imod? Jeg lige fugter ganen med det, du der har stående. Tak. Nå, hvad har I gjort med kufferten? Den er øjs. Jeg mindes ikke, at jeg har stillet dig noget fucking spørgsmål. Hvor siger du, den er? Skabet. Derovre. Hvad fanden skal det her forestille? Det er den anden kuffert. Er det den rigtige, Anders? Det er den rigtige. Venner, hør her, jeg er virkelig ked af, hvad der er sket mellem os og Hugo Awards. Det var ikke meningen, det skulle køres sådan af sporet. Det var med de bedste intentioner. Nej! Ups. Min fejl. Jeg kom til at afbryde dig. Du snakkede om noget med jer Hugo Awards og bedste intentioner. Du var måske færdig. For så lad mig stille dig et spørgsmål. Hvordan foregår et awardshow egentlig? Hvad? Der blev spurgt, hvordan et awardshow foregår. Hvad? Sig hvad igen. Prøv det. Prøv at sige hvad igen og se hvad der sker. Beskriv, hvordan et awardshow foregår. Der præsenteres nogle priser. Er det de samme værter 2 år i streg? Hvad? Der blev spurgt, om det er de samme værter 2 år i streg. Nej! Hvorfor prøvede I så at blive værter igen? Det gjorde vi heller ikke. Jo, I gjorde, klar. I prøvede at blive værter for 2. år i træk. Og det var også jo ikke lige at have de samme værter 2 år i streg. Altså, hvad mindre man er Ricky Gervais. Men I var kraftedeme ikke ligefrem Ricky Gervais, klar. I prøver bare at være førsteårsstuderende igen. I kan jo ikke blive ved med at være førsteårsstuderende. I skal jo for helvede igennem jeres uddannelse. Er du familiær med fremdriftsreformen, Clara? Der er den her passage, som jeg har lært udenad. Østergaard, kapitel 19, stykke 13. Den retfærdige students vej gennem systemet er troet fra alle sider af den langsommelige student og tyranniet fra dovenskaben. Velsignet være den studerende, som presser sine medstuderende gennem systemet, for han er i sandhed velfærdens beskytter og hjælperen af borgerlige interesser. Syndig er han, der dvæler ved fortidens bedrifter og hviler på laurbærne, og jeg vil slå ned med hård hånd og ufattelig vrede på ham, der forsøger at gentage eller udskyde sin uddannelse. Og de vil vide, at mit navn er fremdriftsreformen, når jeg fuldbyrder min hævn over dem.
Var det lige guddommelig indgriben, det der? Skal vi så stoppe som værter? Nej. Jeg tror bare, hun var fucking dårlig til at ramme.